Jeg tænker, at coronakrisen har ramt os i Skanderborg, som den har ramt så mange andre byer, mindre provinsbyer rundt omkring i Danmark. Butikkerne har været lukket, og der har været færre mennesker i midtbyerne. Og butikkerne lider jo selvfølgelig af det. Vores turisterhverv, de lider også ret meget. Så rammer det også vores festivaler. Vi har både Smukfest, Skanderborg Festivalen, nede i Dyrehaven, og så også det, der hedder Sølandsfestivalen, som er Danmarks største festival for udviklingshemmede. Jeg tror ikke i sig selv, at coronakrisen får nogen stor betydning for byerne i Danmark. Jeg tror, den vil accelerere en udvikling, som allerede er i gang. De megatrends, vi har set og har arbejdet med over de sidste 5-10 år, de kommer til at rulle. Det er, hvad skal man sige, de mere almindelige butikker og sådan noget, der får det svært. Internethandlen tager over. Det er takeaway, det er at spise ude, som kommer i højsæde igen. Det kender vi nok alle sammen fra takeaway-markedet lige nu. Der er virkelig mange nye spillere, der kommer på banen. Så på den måde så tænker jeg, at det her det er noget, der skubber til en udvikling, der er i forvejen. Det, den kan betyde, det er, at den kan komme til at gå noget hurtigere. Og det kan også betyde, at fra man har sådan en glidende overgang, hvor nogen får ligesom, tid til at omstille sig og sådan noget, så får vi måske en situation, hvor vi vil komme til at se en del tomme butikker og en del aktører, der forsvinder. Det vil så også give plads til nogle nye aktører. Og det bliver spændende at se, hvad om de her nye aktører og nye muligheder, der er i midtbyerne, hvad de kommer til at give af konsekvenser. Det, man kan sige med planlægningen, det er, at det sætter i hvert fald stadigvæk krav til planlægningen. Vi skal stadig overveje, hvad skal vores byer bruges til, på hvilken vis og sådan noget. Og det stiller jo så krav til det, også en megatrend, der har været i gang længe, nemlig byledelse. Hvem leder byen? Hvem sætter retningen? Hvad er det for en samtale, vi har omkring det? Det tænker jeg måske, coronakrisen kunne gøre noget ved. Hvis man får sådan en situation, hvor mange nye aktører vil komme på banen, eller der sker store omvæltninger hurtigt frem for store omvæltninger langsomt, som vi måske var på vej til før, så har vi brug for en ny politisk samtale om, hvad vi skal med vores byer. Hvor lang handelsstrøget skal være, hvad det er for nogle investeringer, der skal til i byerne. Handelslivet, cityforeningerne har brug for måske at finde nogle nye måder at stå sammen på at udvikle deres samlede virke, hvis det stadigvæk skal være relevant at gå ned i midtbyen og besøge dem. Så hele det politiske felt omkring efterspillet på coronakrisen, det tænker jeg bliver relativt vigtigt, at vi får skabt den ledelse, der skal til, og den ordnede politik, der skal til, for at man kan beslutte sig for, hvad der skal være, hvordan, og hvad kommunen skal gøre, og hvilke rammer, som aktørerne i byerne har. Jeg tænker, det vigtigste, vi kan gøre nu, det er at vente. Og det skal vi, fordi vi ikke rigtig ved, hvad den her krise er. Det er vi først ved at finde ud af nu. Vi skal finde ud af, hvad det er for nogle konflikter og dilemmaer, det her det betyder i fremtiden, og jo særligt for byerne i forhold til det virke, vi har, når vi planlægger. Så vi skal vente, vi skal finde ud af, hvad er det for nogle dilemmaer, der spiller sig an, og så skal vi sørge for, at der bliver en god drøftelse i byerne om, hvilken fremtid man gerne vil have. Og bagefter det, så kan vi så begynde at rulle planlægningen på banen og finde ud af, hvad for noget, der så skal ske, hvad for nogle planer, der skal laves, byggerier, retningslinjer, samarbejde med aktører, alt det her, der kommer efterfølgende for udmønte